Og så kan en fotograf og en journalist godt have nogle underlige størrelser, der ligesom dukker op, altså set med øjne. Om sommeren er der ingen problemer, og der vender de så hurtigt til, at der er mange mennesker i nærheden. Men selvom ulve er rolige og syge, så få ud at høre, at personen også kan komme under besøg i tilsynszonen. Hver morgen og aften, når Kimskud Kirke ringer solen op og ned, så hylder ulven med i ryggen. Hvorfor tror vi, de reagerer så stærkt på de kirkeklokker?